Hygge, hejsa, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her gang, der skal vi spille DC, den der standalone, som er i Early Access Alpha. Og jeg har lige død her engang, så jeg tror lige, vi skal have skiftet server. Og jeg har læst mig frem til ved at bruge Google eller YouTube, at dem med de store seere, de vil meget ofte være natserver, og dem har jeg jo prøvet at spille på lige starten, jeg prøvede at spille det, og man kan ikke se en ski enten den selve den lyskejle. Og vi skal jo lige prøve at have fundet en server, hvor der er meget, meget få mennesker, sådan som har mulighed for at finde et eller andet. Men her har vi da i hvert fald en lille en her, og okay, der er 22 på. Og ja, men det er vel egentlig også ligegyldigt. Men det, jeg har gået og haft lidt problemer med nu her på det sidste, det er som regel altid, når der er sgu faktisk en der er smule mindre, det er, at jeg simpelthen ikke finder noget overhovedet, jeg kan loote, og som regel altid, når jeg spawner, så er jeg altid tæt på en zombie, som faktisk allerede har set mig for flere mils afstand. Og jeg kan jo ikke gøre en skid, når man ikke har noget overhovedet, men lad os prøve at se, hvordan det så lige kommer til at gå her engang. Vi skal connecte, wait, for hoste. Og så kan vi så se, okay, der er nogen i gang her. Sådan der, yes. Skal jeg lige load frem her en gang. Tager vi lige i tredje persons. Tror lige, at prøve at se, om der er noget henne. Skal vi lige prøve at se, om der er en zombie nogen steder. Men der er, det kan måske være, at jeg er heldig med det her spil, fordi nu har jeg i 3 dage træk været så fantastisk heldig, at jeg altid har spawnet, og jeg er død ret kort tid efter. På grund af en zombie har attacket mig. Og der var selvfølgelig intet herinde. Og jeg aner ikke, hvordan det røde kæde den er. Men nu prøver jeg lige at løbe. Okay, nu vil den gerne løbe. Og så går du igen. Jeg hader de her skide lakkerler her. Fordi tænk nu, hvis jeg havde en zombie efter mig, så kunne jeg ikke gøre en skid. Og sådan har det været nu i et par dage nu. Men jeg tror bare, vi bevæger os ind i skoven her engang. Og jeg har også med vilje taget noget af grafikken fra os, for når jeg også skal optage med fraps. Hvor det? Nu må den for helvede også snart gerne kunne løbe. Ej. Ja, altså, jeg kan næsten ikke vente til de kommer med en ordentlig update til det her spil, så det er til at spille. Men det, jeg tror, de fleste, de bruger spil til, det er jo simpelthen at sørge for at loot så meget de kan, så de kan komme op, så de kan få våben, og så kan de ellers ligge og bare spawnkille af alle de andre spillere, som er på serveren, eller farer rundt og stjæle ting fra dem. Og det? Fordi man jo selvfølgelig godt ved, hvis man bare bliver ramt, ikke? Jamen, så er man jo stort set færdig, hvis man er ny. Og se nu vil den gerne løbe. Se nu tager, og så vil du lige pludselig ikke løbe længere. Ej. Og det er præcis sådan noget som det her, jeg fuldstændig hader, ikke? Altså, godt nok kan det være, at man kan købe sig adgang til at spille noget i Early Access. Men de kunne dog i det mindste have gjort en smule ud af det, inden man kunne have betalt penge for det. Se, så vil han gerne løbe igen i nogen. Prøv at se, så tager fanden ved ham igen. Og det her skide lækkerløg, ikke? Det er jo fuldstændig helt hen i vejret. Og sådan var det jo ikke i starten, da jeg prøvede at spille det. Fordi den første figur, jeg havde, der satte jeg faktisk og spille i noget, der lignede omkring 3,5 timer, inden jeg faktisk døde. Og den eneste grund til, at jeg døde, det var fordi, det var en zombie, der spawned from nowhere ind i et hus. Jeg var lige gået op ad en trappe og fandt ud af, at en dør var låst. Og da jeg så gik ned igen, og så kan man så bare høre det, så var en zombie bag ved mig. Og så kunne jeg jo sådan set ikke gøre en skid, fordi alt kører jo ufattelig langsomt på de her server her. Og jeg synes også, prisen på de servere, for eksempel Game Trailers, de vil have 50 euro, for at man kan leje en DC-server. Det er sådan lige omkring, hvad er det, skulle sige, det er noget, der ligner omkring 300-400 kroner om måneden. Altså 385 kroner om måneden på at have en server. Men jeg vil sige, hvis spillet det bliver super godt, og det virkelig er noget, jeg bruger mange timer på, så kunne jeg godt finde på at gøre det. Hvis jeg har en mulighed for at lave den server privat også, sådan, så jeg har mulighed for at spille for mig selv, så jeg måske ikke bliver killed on site eller andet unødigt pjat. Fordi sådan et spil som her, jamen det er jo sådan et spil, som jeg vil forbinde med, at jeg kan gå rundt i en kæmpe verden,
hvor jeg jo selvfølgelig ved, at der også er andre mennesker, men hvor man har den der lidt sugende fornemmelse i maven, ved at man eventuelt kunne møde en anden spiller. Og så man siger, okay, han vil måske ikke gøre noget. Okay, nu trækker han lige hans våben. Skal jeg gå et skridt tilbage, eller skal jeg gå et skridt frem, eller hvordan og hvorledes? Og det tror jeg faktisk ikke er særlig eksisterende i sådan et spil. Og jeg tør godt ved, at snart så kommer vi til at løbe ind i en zombie. Eller jeg kan høre en zombie. Fordi at det var også nogenlunde sådan et sted her, jeg også blandt andet døde sidst også. Og jeg tror simpelthen bare, jeg skal hen til et sted, hvor jeg kan finde noget. Og som regel der, hvor man spawner og så langt pokker af vold, så er der som regel aldrig rigtig noget, man kan loote alligevel, fordi så har folk simpelthen bare været der. Men ellers så har jeg faktisk ikke rigtig opnået særlig meget i selve spillet. Og så det her med, hvor han løber lidt en gang imellem, og så går han, og så løber han lidt en gang imellem. Det er jo sådan noget, jeg synes, det er lidt hammerirriterende. Men ellers så er det faktisk et meget, meget pænt stort kort, man faktisk kan løbe rundt på. Og konceptet med, hvor man eventuelt skulle passe på andre spillere og sådan noget, jamen den er jo skide genial. Men det er bare desværre det med det koncept. Altså jeg kunne skide godt lide det koncept i en perfekt verden, hvis folk tænkte som mig. Med at man lever i en verden, hvor selve kun menneskeligheden, der nede talt overlever på, at man eventuelt kunne hjælpe hinanden, eller måske bare er pisselig glad med hinanden. Men det, der mange gange er problem med sådan nogle spil her, det er jo, at folk de tænker på, okay, nå, jamen, så kan jeg jo bare ligge og ødelægge det for alt muligt andre, fordi det er jo det der apokalypse, eller hvad det her, det der med, som man kan jo gøre, hvad fanden man vil. Ja, og det kan man jo selvfølgelig. Jeg kan jo ikke tillade mig, hvad kan man sige, og bitche over, jeg måske bliver killed on sight, men jeg kan jo så bare synes, jamen, det er måske en smule latterligt, fordi hvad fanden er formålet? Jeg har jo i forvejen min sult, min tørst og zombier, som spawner random, jeg skal kæmpe imod. Skal jeg så også kæmpe imod et shithead, der åbenbart ikke har andet at bruge tiden til, end at skulle dræbe mig, som i forvejen er forsvarsløs, fordi man er sulten og tørstig? Så kan man måske synes, det er en smule latterligt, eller ville man også gøre det i virkeligheden også? Det tror jeg næppe de fleste sådan set vil gøre. men så i og med, at det så er et spil, jamen så tænker man, jamen, så kan man bare gøre, hvad man vil, for jeg har jo betalt så meget for spillet. Ja, altså, jeg synes bare, det er en åndssvag måde at spille på. Og det jeg i hvert fald vil ønske, der kom i det her spil, som det nok ikke gør, fordi det er en udvikler, der har skrevet en besvarelse ind i det forum, der er tilhørende til det her spil, inde på Steam, med, hvor det egentlig også er spurgt, om der kommer PvE-server. Og så sagde jeg bare, nej, det gør der ikke, fordi det vil jo fjerne oplevelsen. Og det har udvikleren jo egentlig talt også på sin vis også ret i, at det jo selvfølgelig vil fjerne lidt af overlevelses og den spænding, der er ved det jo. Men på en måde, så vil jeg gerne have muligheden for at kunne vælge det, hvis man eventuelt er en periode, hvor der er en masse af de der kill on sight røvhuller, ikke? Som faktisk ikke har andet at bruge tiden til at få fisk rundt i grupper, og så bare ødelægge spiloplevelsen for alle mulige andre. Der kunne man altså godt bruge muligheden for, at man eventuelt kunne spille på en server, hvor der er sulten og tørsten og zombierne, man faktisk kæmpede imod, hvor man havde tid til at leve sig ind i den rolle, ikke? Hvor man eventuelt kunne se en anden spiller lige pludselig, ikke? Og så, altså, selvom man godt ved, at han ikke kan nakke en, så kan han jo alligevel måske loot ting foran en, eller man så sådan set skal sørge for, at man jo selvfølgelig ikke bliver set, fordi hvis han måske ser, at jeg går ind i en bygning, eller måske jeg endda han er en bygning og det, jamen så vil han jo fise ind og loot først og sådan nogle ting. Det er jo sådan noget, altså, det er jo sådan noget, jeg mener, man eventuelt kan gøre, hvis man spiller, altså, sådan, hvis man spiller lidt roleplaying, hvis man kan sige det sådan, hvilket jeg jo sådan set, jeg gør jo. Fordi at hvis jeg i forvejen skal kæmpe mod zombier, min sult og min tørst, og så oven i hele, også være så heldig, at jeg skal kæmpe imod andre spillere, som åbenbart kun er, altså, der skyder på alt, hvad der bevæger sig.
Jamen altså, så tager det jo ligesom at få, jamen så tager det jo ligesom at fjerne lysten lidt i det hele, ikke? Fordi så heldig synes jeg ikke, man skal være på én gang. Det er jo sådan set noget, man selv skal vælge, om man vil spille PvP, eller om man vil spille PvE. Så jeg forstår ikke helt udviklerens beslutning. Det må jeg nok alle være ved. Jeg har jo nok valgt det en smule anderledes. Men selvfølgelig har man jo den mere autentiske følelse af det hele, hvis man gør det sådan. Men personligt set, jamen, så skal folk jo sådan set have den valgmulighed om, at det er sådan set det, de sådan set har lyst til. Fordi at det lader sgu da åbenbart til, jeg er heldig med den her. Det er da rimelig fantastisk, men ved du hvad, så tror jeg sgu da, ellers bare jeg lige lægger og tror lige, jeg lægger mig og gemmer mig her, så håber på, at der ikke kommer nogen og spolerer min lille. Så skal jeg bare hen til en by på et eller andet sted. Kunne måske være, at man skulle lægge sig op til det her. Kravle, kravle, kravle. Du kravler helt forkert, lille mand. Det er jo synd, du skal kravle, hvis du har et gevær. Nej, men så tager jeg bare og lægger mig her. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og så på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Fordi at nu skal jeg lige prøve at spille lidt videre med det her. Fordi det er da det længste tid, jeg har spillet med figurer, siden min første figur, han døde. Ellers så har jeg altid været så fantastisk heldig, at jeg kun lige har spillet et par minutter, og så er jeg blevet dræbt af en zombie, fordi den er spawnet lige bag ved mig, eller lige har set mig med det samme, ikke? Og jeg så ikke har kunne løbe og alt det der. Så helt lige nu har jeg faktisk været heldig. Så i hvert fald rigtig, rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej!